Jamen, den gode pårørende for mig, det er en, som kan sætte grænser og sige, hvad de har behov for, og hvornår nok er nok, og hvad de gerne vil, så jeg har nogen, jeg kan spejle mig i, når jeg synes, det er svært. Den gode pårørende er også en, som tør slippe, og altså tør slippe mig, og tør lade mig prøve grænser af, og tør lade mig udforske livet, og tør se på, at det måske ikke er sygdom det hele, men at det måske også er et forsinket teenageoprør, og at det er almene ting, som alle mennesker kommer ud for, og ikke nødvendigvis psykiatri og krise, bare fordi, at der er noget, der er svært. Så det at turde slippe og sige, jamen det klarer du selv, det har også været, og lige sådan have energi, altså virkelig have det med, det har vi fuld tillid til, at det kan du godt. Det gør, at man faktisk selv tror på, jamen det kan jeg selvfølgelig godt. Hvorimod at i starten, da jeg var syg, hvor mine pårørende, de nok kunne sige, jamen det kan du godt, men de troede ikke selv på det, og det kunne jeg mærke. Og så troede jeg heller ikke selv på det.